Halløj, og velkommen til. Så har jeg sgu endelig fået det her rap. Og jeg overvejede, om jeg skulle optage det. Men det er jo bare, altså hvis man spiller Save the World, så er det princippet præcis det samme. Så det gad jeg ikke. Jeg synes, det er lidt kedeligt bare at sidde og grinde de dumme zombier. Men jeg fik det endelig klaret. Og den her, altså det er jo ikke svært i challenges som sådan. Men der var det her, kan man se den nu? Det kan jeg måske ikke, for jeg har klaret dem. Nå, men der er også noget med, at man skulle have 200.000. Gør lige sådan her. 200.000 i et win. 200.000 teampoint, og det tog fandme lidt tid, fordi at altså jeg fik det nogle gange, men så folk blev med at dø. Der er en af gangene, der fik jeg 125.000 point selv, og mine medspillere, de fik 30.000 hver. Og så synes de, det var sjovt til at sidst lige begyndte at boogiebombe mig, så jeg døde, og så kunne de ikke klare det på egen hånd til sidst, og så døde de også. Det tiltede mig. Men jeg fik den klaret. Ja, endelig. Så for at falde lidt til ro igen, så spiller vi simpelthen noget creative. Ja. Fordi det her savner, det er lidt tid siden, ikke lidt, ikke sådan meget, men jeg spiller så meget, som jeg ikke ville have på det sidste. Så det spiller vi lidt af i dag. Yes. Men inden vi går ind i Creative selvfølgelig, så kode kørende ind i iPhone-shoppen, så er det dejligt. Og en anden ting, det er, at jeg nu er rundt 11.000 subscribers, der sidder op til det her, og det er så vanvittigt. Jeg synes, det er ikke ret lagt sådan, at jeg har rundt i 10.000. Men hvis du sidder så mere regelmæssigt, og ikke allerede er subscribet, så gør det lige, og også like videoen. Så er det dejligt. Nu skal jeg da være snakke mere. Lad os komme til videoen. Nom, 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 nom. Er det crap her? Nej. F, mit pizza, det smager godt. Men. Nu er jeg sidder og spiser pizza. Men. Jeg får også en pizza, som ikke er min egen. Det er sådan rester fra aftensmad. På den pizza, der er ananas. Og så er mit spørgsmål. Ananas, er det go eller no go på pizza? Fordi jeg har været sådan, jeg har lige pillet det af. Shit. Nej, what? How the... Okay, what? Det er ikke så sjovt, det her. Okay. Den er... Okay. Okay, jeg troede, det var sådan stille og roligt, men der sådan der. Nej, okay. Okay. Er jeg død nu? Åh, oh, shit, det er ikke nemt det her. Jeg skal ligesom crouch for ikke at blive ramt. Husk, når man ikke ramte den der. Åh, oh, det er ikke nemt det her. Oh my god. Ikke dræb mig nu. Nej, fuck. Nu tør jeg. Ja, nu døde jeg. Nej, jeg var så tæt på. Fuck, det er svært. Holy shit. Jeg havde crowd til det ind, så man ikke bliver ramt af den. Okay, der er mange ting, jeg skal holde styr på her. Ikke hvorfor jeg crowd til det, det var ikke meningen. Fuck, vi ramte en. Dang it. Nej. Okay, det er svært det her. Det tager jeg lige en bid pizza på. Det kan jeg godt mærke. Nej, hvad laver jeg? Jeg kom til at rushe sidst. Jeg troede, den var gået af. Åh, oh, lad være. Jeg var så tæt på, jeg var så tæt på. Oh my god, det er jo ligesom scissors. Nej. Oh my god. Okay, så sådan noget med... Nej, okay, jeg skal med fart på. Okay, den tager jeg på fjerde forsøg eller sådan noget. Nej, femte forsøg, for jeg døde. Jeg ved ikke engang på den første level også. I don't know. Det var ikke nemt. Det var en helt anden form af trap tunnel, jeg nogensinde har prøvet. Den her, den plejer jeg så at have endnu mere. Oh shit. First try. Okay. Det er sådan... Oh fuck, der er en trap der. Det er sådan en voldsom level 2 at starte at have, synes jeg. Man kan ikke... Wow. Den, ja. Yes, jeg så godt den på thumbnailet, det der, men jeg tænkte, det var nok det sidste level, for det så rigtig svært ud. Nej. Det var level 2 ud af 15. Okay. Det går ikke godt. Hvad skete der der? Nå, man skal over den anden side. Wow, det har jeg ikke set. Great, tak. Tak. Og yeet.
Ingen trap her? Nej, hvad er det, der larmer sådan? Heller ingen trap her? Okay. Impuls. What, skal jeg ramme der ind? Ej, du er faktisk på. Jeg er rigtig tæt på hver eneste gang. Og det er det, der siger mig. For højt. What? One eternity later. Ja. Yeah. Oj, hvis der var en trap her, så... Ej, jeg skal to gange træk. Det er løgn. Man skal gøre det to gange træk. Here we go again. Nej. Ja, ja, ja. Okay. Okay. Nej. Hvad er det, jeg råber mig ud i? Hvorfor er det her? Ja, ja, ja. Okay. Nej, jeg gør det alt for... Jeg skal op højere. Jeg skal... Oh my god. Ja, ja. Nej. Er det ikke Gucci her? Nå, de er også der. Åh, shit. Jeg må finde safe zones. Ej, fuck, det var ramt. Dang it. Oh my god, det er løgn der. First try. Det er altid noget. Jeg ved ikke præcis, hvad jeg gjorde, men... Og så er det jo normalt trap tunnel. Fuck. Here we go. Nej, jeg hopper for højt op. Nej. Død 69 gange. Hey. Wait, what? Oh my god. Oh shit. Ui, jeg havde nok fart. Let's go. Okay. Hvad er det her så? Dropper. Yeet. Jeg tror ikke, der er traps på væggen nogen sted. Åh, fuck. Åh, det er ondt, det der. Gå af. Tak. Okay, hvordan fungerer det her?
Er du øks? Altså, når man kan snyde, så må man jo snyde. Ja, det kunne jeg godt klare uden. Det er ikke det. Fordi man kan bare sætte sig ned ved hver de huller der. Og være opmærksom på dem i loftet. Okay. Speed. Så skal man finde den rigtige vej. Selvfølgelig. Okay, er der noget, der giver det? Nå, der. Okay. Okay. Okay, så er det ikke så galt. Nej, wow. Bare det her er det værste, eller ikke det værste, altså det sværeste battle map, jeg har prøvet, siden jeg spillede Scissors. Hvorfor ryger speeden der? Sådan der, perfekt. Mere speed. Ush. Det plejer også at være min store fjende, det her. Men det går da fint lige nu, siger jeg ikke til. Jeg kan høre zombier, tror jeg det er. Okay. Åh, oh, shit. Okay, så jeg skal... Nej. What? Ja. Nej. Okay, man skal være rigtig hurtig. Wait, what? Okay. Okay, man kan godt. Åh, oh, shit, du løber galt. Level 14. Ud af 15. Okay. Jeg skal egentlig bare bruge en. Og så skal man sikkert... Perfect impulse. Nej, det skal man ikke engang. Okay. Og så skal man op på 3 dæk, og så skal man op i en dør. Oh my god, jeg er glad for det, men jeg er snart færdig. Det er ikke engang fordi, jeg har brugt så lang tid på det, men det er virkelig nogle svære levels alligevel. Det var lige det ene level der, jeg sad rigtig langt stok på lang tid. Jeg ramte 2 den her gang, men... Okay, man skal ikke ramme op i en dør. Pyha. Der er simpelthen en platform deroppe. Men lur mig, om det ikke er en trap deroppe. Det kunne ligne ham, men der lige var en trap til sidst. Ui, der er hoppet engang, gør Heller ikke 100 gange. Det er helt tilfældigt, når jeg trykker for at se min døde. Men de to, jeg ramte, det har været 69 og 100. Ja, til sidst. Det er faktisk imponerende. Ja, nej, tæt på. Sådan her. Nej. Oh my god. Ja. Yeah, der er den. Ja. Yeah. Trap. Nej. Level 15. Med det sidste level. Åh, oh, shit. Nej, wow. Oh my god. Det her, det var jeg dårlig til. Det var jeg så dårlig til. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Okay, men jeg kan mest ikke også sådan her. Så løb lidt nedad, og så... Ja, okay, det er ikke så galt lige nu. Okay, det kan jeg godt. Og herovre... Nej, hvor er du? Nej. Jeg hopper for tidligt. Hvad laver jeg? Hvad laver jeg? 108 døde. Nej, hvorfor dem er det, jeg sad ved? Det var sådan lige hop. Og... Åh, oh, fuck. Det er løgn. Nej. Oh my god. Okay, det bliver ikke nemt. Oh my god. Nej. Oh my god. Jeg var så tæt på. Ja. Og der er checkpoint der. Okay. Har det checkpoint med? Nå, okay. Jeg er rigtig glad for, at det var checkpoint. rigtig glad for det checkpoint. Uha. Ja.
Wait, what? Ja, jeg var ikke inde i kanonen. Okay. Åh, så er der mere. Okay, selvfølgelig. Op, kaos. Åh, shit. Ja, det er meget kældt, at den halvvejs checkpoint på level 15. Det er jeg meget glad for. Nej! Oh my god, we go again. Okay, så level 15, men den er bare her lang. Okay, oh shit. Nå, det er sådan en. Okay, der er ikke klar for. Okay, så skal vi crouche. Badum, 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 badum. Oh shit. Oh my god. Nej, okay, what? Okay, nej, det er overhovedet ikke færdigt endnu. Oh my god. Vi skal være færdige snart. Oh my god. Oh. Så kan jeg falde til ro. Endelig. Og det er ikke engang for det her med så lang tid. Men hold fast, det var frustrerende. Det var, altså, der er mange, der gerne vil se de der helt vildt lange deathruns. Og det forstår jeg ikke, fordi alle levels de er virkelig nemme. Og i det her, hver eneste level, det var udfordrende faktisk. Jeg er god til trap tunnels generelt, det er derfor jeg havde meget nemt med dem. Det er ikke nemt med dem, men nemmere end mange andre måske ville have haft. Men alle de andre, dem havde svært ved. Altså jeg synes det var udfordrende levels, og det er det jeg godt kan lide ved Deathruns. Nogle af dem er måske lidt for udfordrende, men udover det. Så har vi lige en tur i den her lille flyver her, med mit nye rap. Det er faktisk meget pænt. Oh shit. Yes, det havde jeg selvfølgelig ikke lært om. Nå, okay. Yes. Jamen, så står vi bare lige her og siger farvel. Ja. Yeah. Altså, det her, den her video, den skal komme, jeg ved ikke, når den kommer ud. Den kommer nok ud søndag. Den skulle være ude lørdag. Men jeg skal tidligt op, fordi jeg skal til noget fødselsdag. Så det må blive søndag, desværre. Så, ja. Yeah. Det er egentlig bare det. Det var et rigtig godt map, som sagt. I liked it a lot, også selvom det er udfordrende. Men det er også sådan, Deathrun skal være. Så man ikke bare kan hoppe igennem hver eneste level, uden problemer. Yes. Men indtil næste gang, så siger vi, hvor er den der. Hej!